fald, at jeg har fået det nogenlunde op at køre, tror jeg. Jeg er ikke sikker, om jeg har fået det op at køre, men det tror jeg i hvert fald. Det er i hvert fald mega fedt. Jeg tror i hvert fald, jeg har fået det op at køre nu. Det ser vi jo. Det kan godt være, at det skal justeres lidt hen ad vejen jo. Bare lige en lille smule måske. Men det ser godt ud på OBS i hvert fald. Det gør det. Så det håber jeg også ser godt ud derude. Ellers så har vi jo et kæmpe problem jo. Jamen ikke, det ser godt ud derude. Det håber jeg. Og kommer vi til her. Thank you.
Det ser rigtigt ud. Det ser rigtigt ud, du. Det ser rigtigt varmt ud, du. Ja. Ja. Den virker også, den der. Fed. Se om de trækker mig op her. Se om de er sådan nogle gode drenge.
Jeg regner med, du er oppe, Bjarne. Jo. Dag, dag, Bjarne. Dag, Bjarne. Nice. Det er ved at teste den nye layout ud. Ja. Og hvad er det? Nå, jeg lærer om det. Glem det. Men jeg tror næsten også, at vi kommer til at så skal bruge den anden bunk til det her også. Ja, det gør jeg, Orkan. Jeg hygger mig. Så jeg hygger mig stille og roligt. Spil løs. Spil derned. Orkan, du har 5 øje. Jeg har ikke nogen finanser ind i. Men hvorfor er det så gulvet? Hvis du bare tager det om bag i. Ja, det kunne jeg godt se på det hjemme på den gang. Jo, vi kunne sætte det ind i. Hvad skal du have? Det er bare fordi, at... Kan du have den op til farfar? Hvis det er sådan, at du bare ligger der foran her, så bare liste der, hvis det er. Du kan bare veksle 100 kroner. Det synes du, du skal gøre til den op til far. Der har du lidt lomme. Må du gerne, så vi tager og ved hvad? Farfar, ja. Du skal da op i morgen aften, vi skal køre i morgen. Okay? Når du så kommer op, så skal du køre med okay. Onsdag, der kunne jeg forstå, at der skulle far bussen. Så der skal du med, og så kommer I sent hjem. Okay? Og så tidligt op der efter. Vi skal med Gitte i Storcenter. Vi skal med Gitte i Storcenter. Farfar betaler. Ja, vil du have? Jeg vil gerne med. Og så er vi til. Vi har... Jeg ved ikke, om jeg gør, Orkan. Vi låner det med dig. Hvis du kan få det i dag, du kan få det bedst i morgen. Og så vil du se for mig. Jeg vil gerne med. Hvad? Jeg vil gerne med. Hvor er det i morgen? Så får du med også i tyske. Okay? Nå.
Det er bare fint i badetøj. Hun har lyst til, at det skal være fedt. Jamen, så skal mor komme. Hun lige går ud på igen. Du har ikke ret mange småpenge. Jeg tager ikke ret mange småpenge. Så skal I gå og hæve en 10'er. Har du en 10'er, ven? Nej. Hvad laver Dennis? Jeg spiller kranke, sådan. Kan jeg godt høre? Tak, du tør dig. Hej, Dennis. Hej, Charlotte. Jeg måske ikke lide, at han vejlede. Jeg tror, han er god. Han er godt at tage ud. Jeg har ingenting. Jeg brugte de sidste penge, jo. Andreas, hvad sker der? Ja, det ved jeg det heller ikke. Det ligger. Hvad? Lost connection. Fandt jeg. Smuk. Fyre. Men prøv at lade mig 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 lade. Men så kommer mor, så kommer mor hjem, fortæller mig, ikke? Ja, det skal ikke ordentligt. Ikke lige nu. Så venter vi i morgen, så går du til jer. Så får du hjem til farfar. Jeg bliver der lidt. Dan, I må ønske jo lige bare... Nu er der lige nogle ting, der skal råbe og sætte ud. Ja. Du kan godt gøre klar, Rejstrup. Jeg er ved at være fuld. Jamen, det gør jeg også. Ja, jeg har også, men jeg var lige AFK. Kan vi have alt det her i den silo? Jeg glemte at se, hvor meget, da jeg var deroppe ud, hvor meget der var i den. Nej, jeg kan godt se, at hun har kommet op i det. Men tabte du forbindelsen den der, eller hvad? Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Den frossede, og så, hvad hedder det, stod der ved, vi lost connection. Så gik den en dyne på. Når Aarhus spørger simpelthen, om du kommer på guitar i dag. Gør det? Ja, det tror jeg ikke. Jeg ved det ikke. Min penis er sådan ikke kendt i 3D nu. Bare den synkroniserer. Nå, Bjarne, kan du lige dit overlæg? Eller skal jeg lidt rundt på nogle af figurerne? Tusind tak for din follow. Det var da så lidt. Ja. Kan du glemme Torben? Hva? Jeg kommer. Bjarne, hvad var det, du var inde og spille i formiddags? Det var farme. Din egen? Ja. Nå. Ja,
Jo, men ja, nå, men jeg kan ikke komme ind og kigge. Jeg har ikke tid til det. Vi snitter. Jeg snitter. Når vi har været inde på den anden i dag også. Hvor snart pænt i dag. Hvad? Det var til Bjarne, jeg snakkede. Nå, det var en bjerne, den bjerne, der var i går. Det var slet engang ham der. Nej, men altså, jeg snakkede med Bjarne i går. Nå. Og så Bjarne ved godt, hvad jeg snakker om. Jeg troede, du mente ham der, som der var herinde. Nej, det er Bjarne 762, der er på nu. Ja, det er ikke ham der, Bjarne Bro der. Nej. Det er den gode Bjarne. Hvad, Andreas, skal jeg snart være med? Snart hvad? Kan der snart være mere af den der? Jo, bare læs om på den anden side. På den anden side? Ja. Okay. Det kan jeg også godt se. Ja, jeg tror også, at det er med, at vi kommer til at også skal bruge den anden, fordi det... Men jeg der er stadig meget nede på 27'en endnu. Ja, for det mener jeg altså kun, der kan være 2,1 millioner eller sådan noget, den her. Det er der altså snart. Der kunne være mere i den, fordi der var 2,3 dengang. Tag ud 2. Okay. Jeg hører fuldt tomme. Ja, 72%. Ej, vendemuligheden her, den er godt nok brød lige. Ja. Men jeg kan godt lade være at køre i vandvognen. Men jeg kan ikke lide, du skal køre bagved. Jeg er nervøs nu. Jeg ved ikke, om det er fordi, der er så meget af det her majs nede i lækker, som det. Næh, jeg ved det ikke. Det er ikke det. Hallo, hvilken det? Nede er nogen af bryst, så... Det er fuld. Hvad skal vi se, hvis vi er hjemme til? Jeg siger, at vi køber og spiser ved en 16. Jeg siger, vi skal komme hjem ved en 15. Jeg siger, at vi er altid. Håber du, at det er vand alligevel, så? Nej, jeg håber ikke. Han er allerede færdig med at høste, hvad det hedder. Nej, han har ikke hørt med at sove. Nej, det har han ikke. Han er kun snitter med en stor og 27. Nej.
Bjarne? Ja, det er mig. Hvad er du så ved at lave i Tingsbjerg? Det er, når jeg er ved at høste, og så er ved at sove. Jo. Nej, jeg spiller ikke alene, jeg spiller tre venner. Jeg har tre venner. Vil du have mig heroppe eller ned i den anden ende? Deroppe. Jo. Jeg tror heller ikke næsten, der kan være med her nede i den anden ende. Jeg er bare lige ved at få startet den her ordentligt. Men du skal sige, at det er det sidste gang, vi er i den her? Ej, der kan godt, der kan snilt komme mere i. Snilt. Det er bare nede i den anden, der er det næsten helt fyldt op, så... Ja. Så vi skal til at så fylde op i den anden ende. Der er jo ikke engang 2 millioner i den endnu, så... Nej, det er der ikke. Okay. Men det er altså, ja... Det bliver godt, når man begynder at sælge det her, fordi det er utroligt, som jeg tror, det bliver rigtig gode penge i det her. Ja. Der er nok både lastbil og det hele i den her bunge. Ja, det er jo. Nej. For det er jo nok ikke det, som man tjener mest på, men altså... Det er i hvert fald ikke det, som man tjener, som man sådan... Sådan, der er den højeste pris, men man kan stadig sådan at sige... Altså, kurserne... Altså, de der penge der, som man sådan at sige, når der er meget af det, så giver det jo også meget mere. Der kommer meget ud af sådan en mark der. Wow. Hvor meget er du oppe på nu, du? 82. Så er det meget godt, vi er 3, 4, 4. Ja, vi begynder bare lige sige op med, op med foran. Ja. Dyrene har jeg ikke tilpas lige nu. Men de kunne også klare sig med nu. Hvad gør du nu her? Jeg tager lige workeren af, og så sætter jeg ham. Kan du ikke tage fire, indtil lige snitter? Jeg kører lige op i den anden ende og starter deroppe og snitter lige. Så ved jeg godt, at den er heldigvis er væk derpå, så jeg godt tage, at man lige kunne ud i marken og vende. Ja. Det er den næste traktor, som der kommer med, der vil jeg gerne lige låne den, og så lige læse af, fordi det, så kan jeg lige læse af noget den anden ende. Lige få det fordelt lidt hernede. Det er lastbilen, der kommer næste gang, tror jeg. Ja, men den her nulle, han skal bare læse af om foran. Du siger til, når du er klar, så snitter vi det lige. Øjeblik, jeg skal lige have... Ja, bare kør. Vi skal bare lige tage om foran, for så kan vi simpelthen lige slappe forhøjning om. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har sprunget den ting over. Så jeg skal lige undskylde til ud. Så kører vi op i den anden ende og starter den der. En fedt overlæg, du har fået. Ja. Ja. Ja, kender du den, der har lavet? Det er godt, altså. Det kan det godt være, jeg kender ham, det ved jeg ikke. Kører du op en anden og starter igen, Nolan? Ja, fordi så får vi det lige... Ja, vi skal faktisk bare sætte os her om en anden, fordi så...
Jeg kunne overhovedet ikke være med ned i den anden ende her. Det gider virkelig bare ikke at blive ned i bunken. Ej, godt billede. Sebastian, er du klar? Ej, men... Nej! Det går bare. Jo, den er stille og rolig, Vig. Ej, der er sådan en helt vild gang. Åh, så er der ikke så meget gæld, kan jeg se. Sig lige til, hvis du vil være fuld, ikke også? Jo, jeg er oppe på 70% nu. Ja, jeg tror bare, vi kan nå lige ned. Hører den ikke ordentligt, eller? Nej, men det er jo fordi, der var et ark af masser, synes jeg. Jo. Du kan se, der er en lille stræk her, der ikke er blevet sået noget godt. Nå. Ja, men altså, det er min skyld. Nej, det er mig, der... Det var en burger, vi har sat på i går. Hallo. Der skulle der være burger på. Ja, Tom, du kan bare overtage nu. Jo. Ja, der er worker på nu, kan jeg se. Er du også fuld nu, eller? Nej, jeg mangler lige 8%. Vil du have dem? Jeg kan ikke lige tage dem. Jo. Ja, for det er da ikke noget ved at skal vinde på bare 8%. Jamen, det er fordi, jeg lige skulle have rettet op på snitter. Jo, jo, det er godt klar, om jeg siger, at der er ikke noget ved at skal vinde, til jeg er fyldt med 8%. Nå, jeg er fuld nu. Så... Hvis det er så, vi kan... hvis det er så, prøv at se, du kan komme bakke op i bunken. Og så prøve at komme op i den anden ende, fordi så tror jeg faktisk, det er lidt nemmere, så... Liste af på den måde. Prøv i hvert fald, når jeg kommer op og se, om jeg kan gøre det. Ja, fordi der er virkelig ikke meget plads op. Der er ingen plads overhovedet. Det ved jeg, skal vi så ikke bare sige, at det er det, så tag den næste. Men der kan jo godt være mere. I stedet for, at du skal lægge og rode med det. Der kan jo godt være mere, hvis det er sådan, I bare, hvis det er sådan, nu bare lige får bakket op i bunkerne i stedet for. Okay. Så hvis det er sådan, at han, hvis det er sådan, at han nu kan komme op i bunken, og så få bakket hele vejen op og ned i den anden ende. Og så, fordi der er jo meget stabilt deroppe i toppen. Hvis der kan jeg komme op i lastbilen. Jamen så kan jeg godt hjælpe dig, lige skubbe dig lidt. Ja. Jamen hej så, Matti, velkommen til. Det er kommet mystery. Skal jeg bakke op her? Ja, hvis det er sådan nu, hvad hedder det? Se om du kan bakke op her, og så bakke ned den anden ende, og så læse af. Altså, skal jeg bakke op i bunken, og så læse af, eller hvad? Ja, altså bakke sådan, du kommer ned den anden ende i stedet for, og så bakker op i bunken, på den måde. Fordi så kan du læse af dernede, så er det der skruer for stedet, den måde, der var. Hvorfor skal du købe fra mig hele tiden? Hvorfor skal den dumme sten være der? Jeg kører ikke ind foran dig. Skal du have hjælp? Jeg
Jeg kan da ikke komme op med lastbilen. Nej, så er det så bare fast. Sådan der, super. Godt. Jeg kan ikke komme op med lastbilen. Jamen, så bare det ser med den anden, så. Altså, under alle omstændigheder, ikke også, i virkeligheden, også, så vil lastbil og trailer søge igennem det her. Ja, det er da ikke virkeligheden der. Og hvad, så skal jeg bare læse af nu, eller hvad? Ja, så bare læse af sådan der, fordi så tror jeg faktisk, det er lidt nemmere. Må jeg få et skub? Det må da gerne. Nå, ja, så prøver du, så bakker du også op den der vej, eller hvad? Jeg kan også bakke op den vej, så jeg kan læse af. Ja, kan du ikke det godt? Nej, men ja. Ja, gør det sådan her. Nu har han jo lige været sådan ordentligt. Nu holder den stille for... Det er sgu ikke. Nu ligger det jo. Kan du hurtigt komme op hernede nu så? Ja, okay, det kan den nok godt. Godt til, så ligger det også lidt bedre nu. Bare lige at... Hvis det er så kan vi nå det sådan. Vi begynder på en ny bunk, så bare lige tage ned enderne på dem her. Helt efter loven, du. Åh. For at køre frem. Prøver jeg også. Prøv at skubbe nu. Lige en lille skub. Det skal jeg prøve bare lige at skubbe den her ind under, så kan vi løfte og presse noget måske. Jeg prøver at skubbe lastbilen lige. Jeg prøver lige til, at jeg lige kan få det taget den her ind under. Så gider det, at man skal træde skålen. Jamen problemet er... Nå, var du bange for mig? Næh. Prøv lige at skubbe det over den anden side, måske. Større. Jeg kan ikke gøre noget. Så skub lastbilen lige, for så bakker jeg træet. Ej, men sådan er det her med. Kan du prøve at køre hånd nu? Skal jeg lige skubbe den ned? Nej, bare med dig tilbage. Skubbe jeg lige ned med den. Så kører jeg lige af bunken. Den to sekunder, jeg røg ud af lastbilen. Kan du køre frem nu, eller? Jeg kan ikke køre frem eller tilbage rundt. Nu holder du af for lige, så kan jeg lige skubbe dig lidt frem. Tror vi ser det ved ikke, så tror jeg i hvert fald ned lastbil, eller jeg ved den her nu været lidt kvistet bagefter. Ja, det er sgu ikke mere. Jeg bakker i hvert fald lige nu. Skub, sagde du. Ja, ja, jeg trykker med nu på mit tast. Prøv lige. Ej. Dumme knæk. Det går virkelig ikke. Brum brum brum.
Hallo! Kom op, vi skal gøre det der hele tiden, synes du. Så kører op i stakken, og så skubber han sådan en sag ind. Det er det, der. Hvis det er, skal du søge, kan du så ikke bare begynde på den anden bump, hvis det er? Jo, det er jeg mener. Så inden du lukker den her, så sørg lige så ud, eller smid den vej så ud. Nå ja, jeg lige smidt det over en anden bump, ja. Sådan der, yes, så er det. Så nu der begynder vi bare lige på den nye bump der. Hallo. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Der er 2,1. Nå. Men igen, så kan du lige tage en skovl og smide. Tag en skovl og hvad? Tag en skovl og smide på. Og 2,1 var 1,1. Jeg ved ikke, hvor meget der er over den her. Der er 2 millioner i den. Ja, vi er ikke færdige med Mark 7. Ja. Men vi lukker vel bare den anden bump der med det samme også. Vi må lige vente med at lukke den, fordi vi skal lige have, gravet de gode, så vi kan lukke. Ja, vi skal lige have det lige rykket noget af det her. Der er kommet en masse nye folders, men der er ingen, der skriver. Vi bider ikke. Det er ikke skadeligt at skrive hej. Snowdrop. Gør du bare klar at rejse nu? Nå, er det fuld? Nej, lige om lidt. Du har bare noget af fanden. Sådan er vi købt en bul fra. Nej, det er min. Nå, der var du lige ved at køre ind igen, hva? Ej, jeg stoppede inden, det så du da. Ja, men jeg sagde, at du var lige ved. Jeg sagde ikke, du gjorde det, jeg sagde, at du var lige ved. Åh, men lige ved at næsten slå ingen mand af hesten. Nej, det gør den ikke, det er rigtigt. Ja, så i morgen lige tager min datter så igen afsted på sommerferien. Ja, det gør jeg så op ad. Den tog vi hygger os. Hvad fanden laver du? Vognen, den hoppe. Du skal jeg køre op med et halvt efter. Nej. Nå, for det er ligesom, at du gerne vil tage. Motorbøl. En bøllet motor. Ja. Det kan vi også sige. En gang til, det skal lige ske. Ja, du kan godt få lov at skubbe. Hvad skubbe? Der er jeg fri for at trykke. Hallo! Hvad siger du? Mystery, du begynder bare at læse over en anden bunk. Jeg kan ellers læse, at det bare stille og roligt af. Ja.
Nu er lige ved at rykke mig, og det her er en anden, der skal være med plads. Mesterøg? Ja? Kan du ikke skynde dig lidt? Hvorfor? Fordi jamen, det er man. Man power. Ah, ja. Jeg giver sgu ikke meget power for ham. Men det er bare rejse om, at jeg skal til. Hallo! Hold nok en masse forhold til at hoppe. Ja. Men så må der være noget ved din kanal. Ja. Ah, men jeg sidder fast herinde nu. Så kommer jeg lige og lige skubber dig. Ellers så bak ud. Kan du det? Kører ikke så godt for dig, hvis du er. Nej, men jeg står fast derinde. Ja, der er på det, der på, nu kommer jeg så med fuld blæs på. Hvorfor bakker du så ikke bare ud? Det er dit. Ja, det er dit. Skal jeg bare gå? Nej, du skal bare køre igen. Så er der ikke så meget tilbage i 24. Okay. Sådan der var det bedre, ja. Jo, vent dem til. Det hele mest er for alle. Husk, at du ikke har i chatten. Det altså, er det bare mig, der regner i 4 timer? Det passer nok meget godt. Andreas, hvor meget gylde tror du, det er? Det ved jeg ikke. Så har man haft en god dag. 27%. 218. Ja, okay. Vi kommer nok til, at så skal jeg vide, at det kører noget af det lidt væk. Nok lige før, man skulle tage at få købt sådan den der tank, der hvor der kan være 55 ton i. Og så er sådan den der lastbilvogn der, så kører jeg rundt frem og tilbage med det sådan lidt. Ja, det er lige før, der er 2 millioner i den. Ja, nu bliver jeg så også, hvad hedder det, taget lidt ud af den. Mm. For at der kan være
Så det holder sig inden for stregerne, der noget? Ja, hvad med dig? Den har været stille og roligt. Hallo! Jeg skal faktisk ud og rejse. Men det er i hvert fald en smart måde, det der med, at man sådan kan transportere frem og tilbage på gylden nu. Når vi fylder sovemaskiner op, skal det kun være såsæt, ikke? Jeg kan ikke fylde sovemaskinen op og klar på 27, så kommer jeg på et sådan et fængsel. Hvor meget er der tilbage ved det på 27? Jeg tror, tre træk eller tre træk, måske. Nej, det er bare gas, Henrik. Hallo! Jeg skal, ned til Sydpå, altså Lolland. Ned til noget, der hedder Rødby. Jeg skal ned på en sådan en western camp. Med noget familiemedlemmer. Den kommer jeg så venlig til det i dag. Med, hvad kalder man det, Sydsjælland? Så begynder jeg at komprimere den der bunden. Det er nede i bunden af Sjælland. Så må vi hedde det, så kan vi vente med at smide resten af det derovre i en anden punkt der. Og vi lige tager det, når det er sådan, at vi har smidt det der tæt på den her. Det skal være derovre fra tirsdag til torsdag. Tror faktisk lige før, det er nemmere. Kan du godt komme over der, eller? Ja, det kan jeg sgu ikke. Så rejser I morgen tidligt, dog. Er det hovedet sådan her, man skal komprimere det? Der sker noget. Tak. Jeg sidder fast. Så det er jo fedt værk, jo. Ja, ja. Jeg er på 75% rejst op. Jeg er også her. Jamen, det kan jeg sige. Tak, jeg kan ingenting. Jeg tror rent faktisk, du kan have det sidste, hvis du er heldig. Ja. Ej, det kan jeg ikke, hvis du drejer med rundt den og tager en lille smule, så kan det godt. Jamen, jeg er på 85, så jeg tager lige de sidste 15% også. Ja. Tak for. Hallo! Det er godt med sådan en god faldgrader, ikke også? Ja. Burde jeg ikke næsten, hvad hedder det? Der var noget, der skulle overføres. Overføres? Ikke overføres, overhøres. Nå, overhøres. Hvorfor? Det er en selvfølgelighed. Jeg burde da næsten at komme til at arbejde for Falk. Det er sådan noget cowboy-camp. Tusind tak for. Så det er meget for. Hvis du havde fået et host. Jeg synes bare, der... Altså, jeg synes, det virker ekstremt mærkeligt. Du får rigtig mange followers, men der er ikke en eneste af de, der follower dig. Der skal være den hej eller noget som helst. Nej. Der er ikke en, der hygger sig på Twitch med fake profiler, tror jeg. Ja, det skal ikke kunne svare. Det hedder profilbots. Nej, jeg ved ikke, hvad det hedder, men jeg har hørt om noget, hvor de bare laver en masse accounts på et sekund eller sådan noget. Ja. Jamen, så kan I køre ned til 762 og lave det, for jeg kan nok stoppe det. Hvorfor noget? Den der laver nummer. Den gør du hurtigt, hvis... Den kunne du hurtigt stoppe, det ved jeg. Ja, hvad var det egentlig, du sagde om det? Hvad er det plastik der? Hvad hedder det? Nuller? Hvad? Når det er sådan, at jeg lige har fået komprimeret den der bunke der, som der var mest, de skal så bare lukke den, eller? Ja, gør det bare. Så kan jeg bare lige tage det der, hvis der er sådan, nu lige ligger noget, som der ikke er inde i bunken, bare lige tage det. Jeg tror faktisk, det er lidt nemmere. Og så se det og sådan noget.
Skal vi tage det samme hernede, eller? Ja, det kan vi lige så godt. Vi lige skal bare slutte til to gange sojabeans. Det synes jeg også. Vi er i gang med sidste række. I gang med så. Jeg kan godt have det sidst. Ja. Men det er godt nok sindssygt, så meget der er i den bunk her. Der er en, der sidder derude og hygger, som er fast. Det ligner i hvert fald ikke et normalt navn. Altså, jo hver gang I folder de små hater, så bliver min kanal altså mere og mere set. Så. Ej! Andreas, vil I hjælpe her, tak? Ja. Sig da, du fast. Det var lige det, jeg kunne have det sidst. Skal jeg lige slukke snitteren? Jeg kan ikke køre ind på plads. Kan du skrive mig bagpå, Andreas, i stedet for? Det kan jeg godt lide. Jeg tager lige det her med heroppe, det der sådan lige lå uden for bunken der. Så det er også lige, at jeg ikke lige kan få det taget med derned. Nej, kom nu. Jamen, jeg er da glad for hele den, de kom her. Hvad sker der? Er det noget, jeg tror bare, jeg kan komme fri der? Du tør i hvert fald lige også den der med dig ned. Ej, det er du nok ikke tænke, om det skal gøre det der. Ja, godt. Ja, nu sidder jeg så helt fast. Nu kan jeg slet ikke røre mig. Jeg kommer lige med. Hvad er den forlæns eller baglæns? Så bliver vi sgu færdige. Jeg kommer om og så hjælper dig nu. Godt, der lægger det ikke noget udenfor. Det gør der heller ikke super. Har du fået lukket den helt derovre? Ja, den er lukket helt. Komprimeret, så skal jeg bare lige have resten ind i den anden der, og lige komprimere den også. Ja, jeg skal blive ved at køre ture herned. Det er regnet. Varer? Ja, jeg skal ned og hente varer dernede også jo. Varer? Hvad tænker du på? Jeg skal over i beholderen og hente. Så sidder jeg godt nok uhjælpigt fast, da jeg var med sig. Ja. Hvis det er sådan en Rastrup, så skal du bare lige bakke den den her gang. Jo. Fordi så tager jeg nemlig lige at lige få skubbet det her godt ind, så det lige bliver lagt lidt længere ind. Ja, jeg er på vejen, jeg er på broen. Ja. Fordi så er vi i hvert fald sikre på, så er det i hvert fald ikke noget, som der ligger uden for kanterne. Jeg fik flere mig, Mystery. Så er det godt.
Tager du det her, så den lige kommer helt op? Ja. Roligt, det er det sidste næste, der kommer. Ja. Sådan, altså, hvis du så bare lige får bakket godt op i bunken. Ja. Så jeg bare skal lige skal komprimere den, og så smide tæt på. Jeg kører mig lige ned med den her lige for at skubbe den. Altså, når vi skal sælge det her, så tror jeg, vi skal hjælpe. Der har vi ikke trængt nok til. Nå, hvad tænker du på? Jeg tror, vi skal køre to trailer ned til. To hvad? Altså, lastbiltrailer. Til køer. Og så hvad? Ah, hernede, ikke? Nå, sådan for at fylde noget ned til dem, og lige få... Hvad hedder det? Hente noget mad til dem. Ja. Hvor langt vil det her, jeg skal bakke op? Ja, det er bare fint, det der. Ja, fordi jeg tænker også lidt, der er også dernede ved gården, der er det jo den der, hvad hedder det, høsilo-ting-ting dernede. Der giver det sådan lige lidt mere, der giver det, nu kan I se. Nede ved dem, der giver det 416. Og det går så også opad. Og den der hernede, der går prisen lidt nedad, så jeg tænker lidt. Så vi kan jo også sælge vores gylde. Sælge hvad for noget gylde? Kunne man ikke sælge gylden, hvis det er? Jo, den her fra, men jeg mener ikke den fra køerne. Jo, det er den fra køerne kan man sælge, ikke det her fra. Det her heropfra, det kan man kun sprede ud. Nå. Det kan man ikke bruge til andet. Hvor skal man så hen og sælge den? Det gør man vist ned på... Det gør man over, over den der røde tank, der er den der, hvad hedder det for, det der KK-gyldnere. Man tjener så bare ikke så skide meget for det, man tjener, og... Er det ikke engang hørt, hvad det? Nej, det er stadig ikke for... Jo, 67 får man for det her. Så er det det der, hvad det hedder, noget sådan der Ride, Airy Boys eller noget, det kan ikke de udtale det. Der får man 67 for det. Prøv at se, hvor det ligger han. Deroppe ved værk 1, der får man 67 for det. Jeg tænkte på, Jonas, skal du bruge manen? Tak for din follow, Mathias. 2 sekunder. Rasmus, kan... Hvad sagde du, Torben? Skal du bruge manen? Nej, jeg kører ikke. Jeg sover. Ja, så vil jeg nemlig bruge manen til at køre op og hente noget, så gyldemaskinen der kan blive fyldt op og sådan noget. Nå ja. Nu lår jeg holder altså lige en pause, jeg gør. Helt i hånd. Kommer jeg på her lidt senere? Ja, helt i hånd. Jamen Nulle, man kunne vel godt købe de der FRC, og til stream, der kommer jeg også på igen lidt senere. Ja. Kunne man egentlig ikke godt købe de der FRC, der de der tank der til det der, ja. Til at den der, hvad hedder det, traktor der, så måske sætte sådan en nede ved køerne. Eller nede ved markerne, så kunne man køre derover med gyldevognen. Jeg vil lige have penge først. Ja, ja, den koster 15.000. Jamen hej så, velkommen til. Og man kan joine, altså for man kan joine, skal man joine i skoven. Og så er der en vigtig regel herinde, og den er delen med vigtig. Og hvis man ikke overholder den, så er det altså ui. Det er, at man kan hygge sig og have det sjovt. Men der er ikke noget at lave lige nu, udover vi ved.
Hvor har du manden henne? Hvad? Hvor har du stillet manden? Manden? Manden står på gården. Nå. Er du med på Discord? Okay. Det var med. Jeg må det altså godt. Altså, som sagt, gør en Discord, og så før du kan... Hvad står ved den ind, ja? Nå, du finder banen nummer Germany, og så nuller. To sek. Prøv at sige noget. Noget? Kan du høre os? Ja, nu kan jeg. Men jeg skal lige skrue op for lyden. Plejer at hjælpe dig lyd på hjørnet. Ja. Er du færdig med gummigiden deroppe? Jeg skal så køre ned til køerne. Jo, det kan jeg godt. Jamen skal vi ikke først tage noget op til køerne og det der med det mad der? Nej, det har vi nok af hernede nu. Bare, ja, okay. Når det er færdigt. Ja, altså, det er selvfølgelig, jeg kan bare bruge båndene til det, ja. Når det er sådan, vi kommer til at, så skal til at sælge det, så kører jeg i hvert fald lige en traktor op til de bånd der, fordi jeg skal virkelig ikke til at så køre rundt med dem. Nej, det er jeg enig i. Fordi altså, hvis de kun kan køre 1 km i timen, det tager lang tid at køre med dem. Ja. Jamen, jeg brugte også en traktor til at køre. Ja. Hvad hedder banen? Den hedder Nuller. Hvad ligger den i international? Nå. Germany. Velkommen til. Næste gang, hvor det er sådan... Næste gang, hvor det er sådan, vi skal køre med, hvad hedder det, vej, så vil jeg rigtig gerne køre fra. Nå, nu fik du nok. Ej, men det bliver bare sådan lidt kedeligt i længden, og så kører jeg op hele tiden. Nå, det er godt, at det kan være, der lige går noget tid, før jeg kommer ind, men jeg skal lige downloade alle de her mods der. Ja. Yeah. Men det gode ved det, det regner, det er, at man... Det er hvad? Det gode, når det regner, det er, at man ikke skal... Ja. Det skal man da. Dig der er på vej ind. Hvad hedder du? Mathias. Nå! Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg hedder. Jeg tror, jeg hedder Mathias.dk et eller andet in-game. Jo. Det kan jeg sgu ikke huske.
Ja, altså snart regn de været. Ej, nu kommer det så snart sol, tror jeg. Det kan vi i hvert fald se. Er det kun mig, eller er det kun for mig, eller hakker nul, eller hakker nul og stemme nogle gange ud? Den hakker ikke en gang imellem. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes ikke rigtigt, du hakker. Det går ved, det er bare mig, fjerne. Det er bare fordi den. Ellers er det bare fordi den lige rører ud nogle gange. Jamen det gør jeg også nogle gange, fordi jeg har Push to Talk på. Det blev jeg bedt om at sætte på en gang. Nå. Folk var trætte af at sidde og høre på, at jeg trak vejret hele tiden. Der er også noget, man kan skrue ned for sin mikrofon. Super, så er det her, så er der bedre bunker, eller plastik på begge det bunker. Ja, det gør noget. Så er der i hvert fald masser af penge heroppe. Nullers pengefarm. Ja. Det der, den bane der, er det legit, eller hvad? Eller er der smidt nogle penge ind? Det er legit. Nej, det hele er kørt op på reelt. Okay. Det er simpelthen bare... Det er safe data, fint. Det er bare at lave en brugernavn op. Ja. Men ellers så er der jo både... Ellers startede med at så at køre træ og sådan noget. Han har også gjort det i dag. Hvad? Han har også gjort træ i dag. Nå, ja, men det er jo noget, nogle af de træer, sådan, der var, ja, som stod i vejen. Ja, det er skrald, det skal bare ned. Så nu har jeg downloadet lidt mods, nu skal jeg bare lige smidt dem over. Det er simpelthen sygt, det her. At jeg har siddet og spillet farming i 2 timer, mand. Get a life. Follow, velkommen til. Hvor lang tid har vi egentlig kørt os?